Sidste jagt for Nikolaj Brun. En motorcyklist kører alt for stærkt på motorvejen. Efter en lang forfølgelse drejer motorcyklisten endelig fra, og betjenten kan vinke ham ind til siden. Hej, skal vi snakke med dig? Det er færdspolitiet. Du kører for stærkt. Ja. Ja. Er det din motorcykel? Ja, ja. Ja? Okay. Nu skal du se, der er jo optaget en video af din kørsel. Ja. Og der er en måling på 177 km i timen herude ved Lunderskov. Jo. Og det bliver du sigtet for. Ja, ja. Ikke også? Og håndtere en køreprøve. Ja, det er det. Ja. Det er jo ved 160 derovre. Ja, det er ikke jeg gør ved. Nej. Ja, jeg var da godt, du kan filme, når jeg kørte det aller stærkest. Det var da godt. Ja. Hvor tit plejer du at køre stærkt? Jeg gør altid, altid. Jeg gør også i bil, jeg er ligeglad med. Det går jo, det plejer at gå fint. Hvordan vil du køre, efter du så får dit kørekort igen? Det ved jeg ikke. Det vil jeg ikke sige her. Det er nok en tampebrød. Motorcyklisten kan altså ikke nøjes med at få klip. Han skal til en ny køreprøve. Og dagens resultat fra færdigheden.